Mundtlig forklaring af vindmølleprojektet. Vi kommer an med en introduktion, indsættelse af datapunkter i et dobbeltlogaritmisk koordinatsystem, finde effekten, når man har en specifik vingediameter, finde vingediameteren, den giver en specifik effekt, hvor mange procent øges effekten, hvis vingediameteren gøres 20% større, hvor meget skal vingediameteren forøges med i procent, for at effekten fordobles. Yes, en introduktion af opgaven. Vi fik en tabel, hvor vi har fået værdierne af forskellige de vingediameter for vindmøllen, og så deres effekt. Det vil sige her for eksempel, så vil det 20 meter i diameteren, så har den en effekt på 100, og så har vi det for dem alle sammen. Og diameteren er i x-aksen, effekten er på y-aksen. Pløjer man punkterne ind, så får vi en forskrift, der lyder på f af x er lige med 0,4112x opløftet i 2, 1, 9, 1, 8. Putter man det i et dobbeltlogaritmisk koordinatsystem, så ser vi, at det bliver en lineær linje, altså en ret linje, og så er der tale om potentiel udvikling. Det kan vi bevise ved at kigge på, ved at sætte logaritmen til begge sider. Vi bruger to logaritmeregneregler, hvor at, hvis man tager logaritmen af a gange b op, så splitter man dem op og plusser dem, og det kan vi se sker her. Derefter har vi logaritmenregningen, der siger, at logaritmen til a opløftet i n, så kommer n ud af logaritmen, som vi så ser, at der er sket med a'et. Vi får så en linje, der hedder logaritmen til y er lig med a gange logaritmen til x plus logaritmen til b, og det ligner altså den rette linjes ligning, som der lyder på y er lig med a gange x plus b. Hvor stor effekt vil en vindmølle med vingediameteren 100 meter have ifølge formlen? Vi kigger altså igen på vores formler, vi har fundet, og fordi at diameteren er på x-aksen og effekten er på y-aksen, så indsætter vi 100 på x's plads, fordi det er det, som diameteren er. Så får vi en effekt, der lyder på 3415,346. Ja, så hvis vi skal finde den på 1000, så sætter vi så 1000 ind på y's plads, og så kan vi regne det ud med mailen, eller så får vi det her. Og så får vi så at vide, ja, hvis effekten var på 1000, så skulle diameteren være ca. 57 meter. Så hvad så, hvis vi skulle forøge den med 20%? Ja, så først så har vi vores formel her, som vi skal bruge til at regne det ud. 20%, det er jo så x'en, vi skal finde, så x det skal så være 20%. Så vi sætter 20% ind i vores formel. Ja. Og så a, det var jo så vores funktion. Så sætter vi det i en formel, og så giver det så 49%. Så hvis vingediameteren er 20% større, så bliver effekten 49% større. Yes. Så hvis vi skal fordoble effekten, eller hvor meget vi skal forøge vingediameteren for at fordoble effekten, så i stedet for at sætte det ved 20%, så sætter vi det på 1%, eller på 1, fordi det er jo 100, så det er 1 op i igen. Og så får vi 0,371. Ja, og så isolerer vi det i formlen. Yes.